sammen. Klokken er blevet 14, og det betyder, at alle jer med grå armbånd desværre er færdige med hopper i dag. Vi glæder jer at holde benene. Vi køber en ting ekstra hop til 60 kroner i receptionen. Hvis I får lyst til lidt lækkert spise og drikke, så er vi klar til at hjælpe jer med det. Vi håber, at I har haft en fantastisk tur her i Rush, og at vi snart ses igen. Og det er alle med grå armbånd, der er færdige med hopper i dag. Ich will hart.